Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Lige om lidt, så skal jeg på hus sove med Simona. Vi skal have en god frokost, og det bliver så dejligt at se vores gravide datter igen, som faktisk skal føde i næste måned. Så der får vi et barnebarn mere. Det bliver så dejligt. Det er så fantastisk at være mormor. Og jeg var kun 19 år, da jeg fik den første, og jeg kom til at tænke på Holly, der fylder 9 år i år. Så hvis hun er lige så tidlig på den som mig, og får en baby, når hun er 19, så er jeg faktisk oldemor om 10 år. Det er altså lidt vildt at tænke på, hvis jeg er oldemor om 10 år. Det kan jeg slet ikke forstå. Jeg føler mig stadigvæk ung end 9 år. Men det er bare dejligt. Det kan også være, når du er tip-oldemor og tip-oldemor. Jeg håber rigtig meget, at jeg bliver gammel, hvis jeg altså ellers har helbredet med til det og er sund og rask. Og har det godt, så vil jeg rigtig gerne blive gammel. Så jeg kan være der for min familie og få en masse oplevelser. Men nok om alt det med familien nu, er det her reklame fra forrosenlund.dk. Søde Tanja fra Rosenlund har jeg bestilt nogle ting hos, og jeg har fundet rabat på det. Og I skal selvfølgelig også have rabat på det. Så derfor giver jeg en rabatkode her i slutningen af videoen. Så kan I også gå ind og shoppe det nyeste Rivière Maison inde hos Tanja fra Rosenlund. Og jeg vil så også sige, at det gælder ikke på nedsatte varer. Men ellers er der 15% ved at bruge min rabatkode, som jeg får i slutningen af videoen. Men jeg har altså købt noget af det nyeste. Der kommer nye kollektioner her nu, det er snart sommer, eller der er kommet en ny Rivière Maison kollektion, og jeg elsker jo mærket Rivière Maison. Som I kan se, så er næsten hele mit hjem fyldt med det brand, fordi det er kvalitet, og det er håndlavet meget af det, og ja, jeg er bare vild med det brand. Det giver hjemme noget hygge. Nå, lad os se sammen på, hvad jeg har fået købt. Jeg har fået købt denne her. Det er simpelthen en, hvad hedder det, dækserviet, hedder det sådan, til at have en tallerken på. Og jeg vil faktisk have købt 4 af dem, men jeg startede lige med en. Og jeg startede med den her, og så skal jeg helt klart bestilt, så vi alle sammen kan have det på bordet. Jeg synes, prøv at forestille dig at dække et bord. Også når du får gæster og lægge en tallerken på. Det er rigtig sommeragtigt med det her, og det giver noget hygge og noget charme. Så den her dækserviet, der står skrevet mig sådan, er totalt vild med. Så har søde Tanja sendt en lille duftpose med til mig. Det var rigtig sødt af dig. Tak Tanja, hvis du ser den her video. Hvor er den fin. Den er jeg glad for. Og skal vi se, hvad jeg har mere shoppet. Nogle gange er det sådan, jeg ikke rigtig kan huske det. Selvom Tanja er hurtig til at sende, så glemmer jeg hurtigt igen. Nu kan jeg godt huske, hvad det her er. Den kunne jeg simpelthen ikke stå for. Det er sådan en citronagtig en her. Og det er en bordskåner. Der står også Rivière Maison her. Og den er faktisk håndflettet. Det sidder og fletter det her i hånden. Jeg har altså sågar en hundekår med det. Du kan købe sofa med den. Altså de sidder og fletter det her i hånden. Så 80% af Rivière Maison er nærmest håndlave. Det er altså vildt. Og jeg er så fascineret af brand, det kan I godt høre, jeg er vild med det. Men denne her lille citron, den kunne jeg simpelthen ikke stå for. Det minder mig om sommer, og så sådan et glas limonade til sommer på den her lille bordskåner. Det er der ikke til at stå for. Så den måtte jeg simpelthen eje for sommerkollektionen. Og så har vi haft et problem længe. Vi mangler en brødkurv. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg har gjort af min brødkurve. Kender jeg det? Da jeg havde nogen til frokost her forleden, jeg kunne simpelthen ikke finde en brødkurve. Og jeg måtte bestille en. Og det skulle selvfølgelig også være Rivière Maison. Så denne her er noget af det nyeste også, der er kommet ind hos Rosenlund. Og jeg synes simpelthen er så fint, den forestiller et hjerte. Og der kan altså både være franskbrød og rugbrød i den her. Ja. Igen er det sådan noget håndflettet noget. Raton, og jeg synes selv. Det er fantastisk. Det giver noget varme med sådan noget rattanflet inde i din boligindretning. Så den købte jeg. Et hjerte, en hjerteformet brødkurv hedder det. Super, super skønt. Ja, så lad os se, hvad jeg mere har fået shoppet. Jeg tømmer lige lidt ud i kassen her.
Jeg kan også lige vende kameraet lidt ned her, så kan I lige få lidt ned. Der er kommet noget her. Sådan der. Så kan I lige se med igen her. Nu kan jeg godt huske, hvad det her er. Det er simpelthen, hvis vi skal på skovtur, eller ja, så er det altså rart, at jeg sådan med, eller bare ud og køre en rigtig lang tur. En lille termokande. Jeg synes, den var så fed. Og så havde hun den endda på udsalg derinde, så jeg slog lige til, mens jeg kunne. Og så sådan en trælåg på her. Og så kan du ellers fylde den op med kaffe og tage med på din tur. Ja, simpelthen så fint. Og så synes jeg bare, det der med, altså så lækker en kvalitet, ikke? At det også er flot at se på. Jeg er et meget visuelt menneske, jeg kan godt lide at prøve at have det i hånden og se på det og føle på det. Og det føles bare rigtig, rigtig lækkert og god kvalitet. Bonjour, I'm on tour, står der. Også de der små tekster, som Rivière Maison Branded tit har. Der er altid en lille sød tekst til for det meste, og det er sådan noget, jeg bare elsker. Det giver personlighed, og det giver din indretning personlighed, og det giver hygge med små citater. Så ja, det var vores lille termokande. Så er der en ting mere her. Faktisk sidste ting, men så skal jeg faktisk også ud af døren jo. Ud af frokosttykke med Simone i dag. Simone og Martin, som venter deres første barn. En pige. Så det bliver dejligt. Så skal vi lige åbne noget af det sidste her. Der er faktisk to ting tilbage. Og det kan jeg altså ikke lige huske, hvad jeg er. Men det får I at vide nu. Nu kan jeg huske det. Øj, hvor er den fin. Prøv lige at se her. En kaffekop. Og der er også en lille tekst inde i. Og en fugl. Synes simpelthen, den er så fin. Den vil jeg simpelthen glæde mig til at sidde og drikke kaffe af. Der står, a little bird told me. En lille fugl fortalte mig. Åh, så kan man sidde om morgenen og drikke kaffe. Jamen altså, den kunne jeg altså ikke stå for. Ja, så langt, så godt. Og jeg tror lige til sidst, jeg viser jer her på bordet, hvor fint det er. Så kan I bedre se det. Sidste ting her, og så skal jeg ud af døren. Og I skal selvfølgelig også have rabatkoden på de 15%, så jeg også selv kan gå ind og shoppe på Rosenlund. Købte jeg et af de allernyeste glas fra Rivière Maison sommerkollektionen. Det er da også flot, ikke? Wow, jeg synes, det er flot. Så ja, så fik jeg lige set det. Så nu viser jeg det lige på bordet. Så her kan jeg lige se det. Dækservietten, brødbakken, den her lige har købt, kaffekoppen. Og den her, hvor jeg skal have sådan en gul limonade i citronen til sommer. Jamen altså, er det ikke bare fint? I love it. Jeg synes, det er fint. Og hvis I har lyst til at gå ind og shoppe det samme, eller hvad I nu ved, hun har så mange fine ting, hende Rosenlund, så skynd jer ind og shoppe derinde. Jeg har en rabatkode, der hedder Sanne Ville, SANNEVILLE, Sanne Ville med stort S. Så får I 15% rabat, gælder bare ikke udsalg, men 15% rabat, det er altså meget. Så I må have en rigtig god shoppelyst. Tak fordi I så med. Tak til søde Tanja fra Rosenlund, og have en rigtig dejlig dag. Hej hej.